Hey folkens, baglægger her. Her i søndags, der var det min fødselsdag, og jeg ønskede mig ikke rigtig en masse af kærlige hilsner og masser af penge. Jeg fik i hvert fald nok kærlige hilsner set over. Tak, Hege. Men jeg fik 1900 kroner, og så havde jeg sparet sammen til 7.044 kroner. Og med dem, og plus jeg lige lånede 955 min mor. Tak med. Så fik jeg købt den her. En iPad 2. Så nu skal vi åbne den. Og vi har også lige Martin med, så jeg ser på. Hallo. Lad os så komme i gang. Den model er en 16 GB hvid iPad 2 med kun Wi-Fi. Det vil sige ingen 3G. Så lad os se, om vi kan få det her papir af. Eller plastik, som det jo naturligvis er. Nu rører jeg officielt ved kassen. Og så åbner vi hende. Langsomt, langsomt, langsomt. And there it is. Magisk og revolutionerende enhed. Ja, det var det. Slut. Skud. Nej. Vi tænker lige tilbage til den her. Her er der lige en booklet. Designed by Apple in California. Jeg ved ikke, om I kunne læse det, men pym det. Og herinde er der manual i flere forskellige sprog, og så nogle ekstra information. Og selvfølgelig Apple-klistermærker. Det er der altid i Apple-produkter. Så det er der i det, og så er der et USB-kabel, der tilslutter iPad til en oplader eller en computer, naturligvis. Og her har vi så adapteren og adapterstikket, som lige kan sætte sammen, og så kan den sættes til et stikkontakt, så den er koblet. Og det var stort set det, der var inde i kassen. Så lad os lige se lidt nærmere på den her. Som du kan se, så er der frontkamera lige der, og så er der høretelefoner, jack, som det jo hedder på engelsk der. Det her, det er lidt en lille mikrofon. En lille bitte mikrofon, det her. Jeg ved ikke, om du kan se det. Kan du se det? Super, så her er der låsknappen. Og frontkameraet, og naturligvis Apple-logoet og iPad. Mens herved er der volume-knapperne op og ned, naturligvis. Og her kan man låse acceleration, så f.eks. hvis man låser den, så hvis man vender den om, så vil rammen ikke vende om sådan heller, så vil den bare låse fast. Og den kan også ændres indstillingen på, så den kan bruges som en lydløs knap. Så lad os for første gang tænde denne magiske og revolutionerende enhed til en utrolig pris, som det jo siger, det hedder. Jeg elsker bare at tage plastikken af. Uha. Dejlig lugt. Det lugter af Apple. Nå, lad os tænde den første gang. Hold lige stille. Bare. Den er spændt. Den er spændt. Bare. Den er faktisk nem at holde ved. Jeg tror, den var meget glat. Altså, den er glat, men den er stadig nem at holde ved. Okay, så nu skal den tilsluttes til iTunes, hvilket jeg så gør på et andet tidspunkt, men nu har jeg i hvert fald set, hvordan den ser ud, og hvordan den åbnes her i Danmark. Okay. Tak til alle familie og venner, som gav mig nok penge til at kunne købe den her. Specielt tak til min mor, fordi at jeg måtte låne 955 kroner af. Så det må jeg stort tak til inden, og tak til Martin for at give mig 100 kroner i fødselsdagsgave. Tak til tante Lisbeth og onkel Peter, tak til mormor og morfar. Tak til Moster Lotte, min kusine, Julie og min fætter, Christian. Og naturligvis tak til Rita og Hikke. Hvis det ikke var for jer, så ville jeg ikke have haft den her revolutionerende enhed. Ja, det var stort set det, jeg vil sige i dag. Vi ses senere, Bødis. Hvad så, puder?